Sig til Christensen, han kan ikke få den tagbrand på forsiden. Der skal være kanalsvømningen. Ja. Telegrammet fra Shanghai tager vi på side 3. Ja, og interviewet, det går hen på side 7 ovenover kronikken. Ja. Ja, det er ikke onsdag i dag. Jeg mener bare, at tidens børn er jo ikke kommet endnu. Hvad? Han ikke har afleveret den selv? Ved øjeblik. Ring hjem til Bær. Nej, min mand er skam taget afsted. Han tog en vogn. Jeg må være der hvert øjeblik. Han sidder sikkert fast i trafikken. Ja, farvel. Kom så. Altså, hvis den ringer igen, må en anden tage den. Jeg hader at stå og lyve. Du lyver ikke, du passer forretningen. Kom nu her. Altså, sidste replik lyder, hvad i alverden mener I med det? Siger svigermoren, da børnene ved i biografen. Sådan sagde hun ikke før. Jeg har jo talt hele tiden. Vognen venter. Kom nu med den pointe. Læs lige de sidste replikker en gang til. Børnene på vej ud. Vi ses i morgen. Farvel så længe. Svigermor forundret først i morgen, hvor i himmels navn skal I derhen. Børnene smiler i biografen, kære svigermor. Det er din egen idé. Svigermor himmelfald, hvad i alverden mener I med det? Og så kommer børnene med den morsomme bemærkning, der skal være pointen. Og hvordan er den? Det er jo den, vi mangler. En lille rask slutningsreplik og bum, punktum. Jeg har den. Nå nej, det var den, du brugte sidst. Åh gud, er der ingen, der vil tjene den femmer? Kom nu. Kan den ikke ende med, at titlen på den film, som børnene vil se, netop svarer til den situation, de befinder sig i? Jo, var det morsomt. Find en avis og se, hvad de spiller. Skal der absolut være biografen? Ja, ikke, hvis du har noget, der er bedre. Det har jeg ikke. Oh. Nu skal I høre. Vi, der lever, lukkede vande, når natten er gået. Der er den. Der er den, når natten er gået. Hvordan? Børnene siger, at vi kommer først hjem i morgen tidlig, og så fortsætter de, når natten er gået. Videre. Vognen venter. Kom her, lad mig selv se. Hvor er du då? Livet til Renate, mysteriet i operaen, den evige trekant. Nej, vi kan ikke bruge den studie med biografen. Lad os nu se, hvad der ellers, vi kan komme ind på. Lad os se, faren han samler på piber og svigermor. Ja, hendes ømmepunkt, det er frisyren. Vi kan for eksempel lade børnene drille hende med den, ikke? De siger, svigermor, du skulle forresten have dit hår, ligesom Margrethe har det. Så siger svigermor, hvordan har hun det? Og så kommer de med en fantastisk beskrivelse af hendes hår. Hvad skal vi lade dem sige? Er det morsomt? Det kommer an på beskrivelsen. Hun kan for eksempel have lange slangekrøller, foran håret strøget op, og så går hun... Så går hun altid med hatten ned i panden. Du? Er du dum?